dag har jeg min grænkusine Vilje med. Og vi skal smage den her juice. Og så de her Mentos-tikler med. Så lad os bare komme i gang. Okay, grunden til, at vi tager den her, det er fordi, der er banan. Så er der passionsfrugt. Og så er der... Hvad hedder de? Det ved vi ikke. Vi ved ikke, hvad de der hedder. Men banan lyder fandme klamt din juice. Ja. Nå, lad os bare smage. Så vi har små shotsglas. Bare lige. Jeg har set et trick, så gør man sådan her. Vi ses bare, når vi har fået heldet til. Lad os smage. 3, 2, 1. Den er bedre Man end kan ikke engang smage banan. Nå, lad os smage Mentos. Nej, hvad giver du den? 8 ud af 10. Jeg kan godt drikke den, så men... Ja, 7,5 ud af 10. Lad os smage Mentos. Tyggegummi Mentos, men der er kun 38. Det dufter meget underligt. Ja, 3, 2, 1. Smager bare andre Mentos. Farvel, ses i næste video.